Hej Maria. Jeg skal fortælle om rødvarskydning og dobbelteffekten, og hvad de to har til fælles. Og her er lige dobbelteffekten, hvor man tager en ambulance, der står stille, hvor den laver lyd, fordi der er sådan en sirene i gang, hvor alle bølgelængderne er lige lange. Men når den så kører, så fordi lydets hastighed har en bestemt hastighed, og ambulancen har en hastighed, så bliver bølgelængden kortere, når den kommer hen mod os, og længere, når den kører væk fra os. Og det er derfor, at det lyder meget, meget lysere her, fordi at nu lysere, kortere bølgelængden er, lysere er tonen, og lyder meget mere dyb her. Og det samme sker i rødvarskydningen. Det er, at i vores univers, der vil være alting væk fra hinanden. Så når en stjerne bevæger sig væk fra os, så bliver, alle grundstoffer har en bestemt farve, når man lyser på dem. Og når man bevæger sig væk fra os, så sker det samme, så bliver bølgelængden længere, det vil sige, at den får en anden farve, og når man bevæger sig hen mod os, så bliver den blåforskudt. Det modsatte. Og det vil jeg vise her med det her billede. Her har vi vores sol, hvor vi kan vores grundstoffer, f.eks. rubin, her, som har en bølgelængde på cirka 660, og så en nær galakse, der stadig bevæger sig væk fra os. Så er den lige lidt længere, fordi bølgelængden er blevet længere, fordi den bevæger sig væk fra os. Og en meget fjern galakse, som er altså endnu længere væk fra os med en hastighed, det vil sige, at den er endnu mere forskudt. Og jeg vil faktisk gerne lige have tid til lige at vise en video af dobbelteffekten. Yes. Ja, der er så ikke lyd på. Hold lidt. Der tog bare lys, og sætter andre kriterier, så det bliver her. Ret fint. Så bliver tonen meget dybere. Så bliver også her. Og det var egentlig bare min præsentation. Tak for det.